Morgen, klokken den er 9:45, og jeg står herinde foran rådhuset, hvor vi skal optage de sidste sekvenser til min kampagnefilm. Og lige nu der venter vi på Jakob Bundsgaard og Kildal. Ja, det er fotografen hedder det. Han er herhen og jeg tror han skal starte med nogle stillbilleder og sådan noget, men vi har ikke. Men hvad sagde den? Der kommer han jo. Der kom sgu borgmesteren. Goddag. Jeg er lige ved at optage en YouTube-film. Så har det jo. Det er godt. Hej. Kan du ikke sige hej? Kan du ikke lige sende en hilsen til Maria? Det er min nabokone. Jo, det kan jeg godt. Hej Maria. Hun synes simpelthen, at du er den flotteste politiker i Aarhus. Okay, det er jo hård konkurrence med dig. Heldigvis så kan hun jo, dele sine stemmer. Ja. Hun har to stemmer. Ja. Går nok kun en til hver valg, så der er mulighed for, hvis det er det, der er, er målet. Jeg tror, du rykker noget, Jacob. Ja, det er godt. Tak skal du have. Hej.